Vil du vide, hvordan du taler om vejret på dansk? Lige præcis det handler vores podcast om. I dag lærer du på let dansk, hvordan du taler om vejret. Hej, mit navn er Mikkel. Og mit navn er Sofie. Velkommen til vores podcast om at lære dansk. Mange undrer sig nu. Hvorfor er det vigtigt at tale om vejret? Det er faktisk meget enkelt. Danskere elsker at snakke om vejret. Vejret er perfekt til en lille small talk på dansk. Man taler om det på arbejdet, med naboer eller bare lige imellem. Jeg husker, da jeg lige var flyttet til København. Folk spurgte mig, hvad synes du om vejret i dag? Og du vidste ikke, hvad du skulle svare? Præcis. Jeg hørte spørgsmålet, men forstod det ikke helt. Sådan havde jeg det også. I starten vidste jeg ikke engang, hvad vejr betød. Og netop derfor laver vi denne podcast. Så du kan reagere sikkert i sådanne øjeblikke. Og tale afslappet om vejret. Skridt for skridt og uden stress. Vi starter med de vigtigste ord om vejret. Ord som sol, regne, tåge og varme er meget vigtige i hverdagen. Ved I, hvordan man bruger disse ord? Måske kender I allerede mange af disse ord, men ofte bruger lærerne dem ikke helt rigtigt. Derfor taler vi også om de mest almindelige fejl, når man lærer dansk. I bliver nok overrasket over, hvilke små fejl selv danskere laver. Derefter ser vi på enkle sætninger, som man ofte hører og bruger i hverdagen. Vi taler om, hvordan man taler om vejret i dag, i går og i morgen. Og vi viser jer, hvordan man kan starte en samtale med vejret. Til sidst får I små eksempler og en øvelse, I kan lave med. Så kan I bruge det lærte med det samme. Lyt afslappet med og vær med. Mikkel, hvordan er vejret i København i dag? Jeg var på vej til arbejde i morges og mærkede det med det samme. I dag er vejret i København ret pænt. Solen skinner, og det er ikke for koldt. På vej til arbejde var det virkelig rart. Ja, det synes jeg også. Det var lyst og tørt. Jeg gik ud uden paraply. I går var det helt anderledes. Det er rigtigt. I går var det overskyet, og det regnede. Da jeg gik til arbejde, blev jeg helt våd. Præcis. Regn betyder, at vand falder fra himlen. Mange siger bare, det regner. I dag regner det ikke. I dag er det tørt. Tørt betyder ingen regn. Tørt er et meget vigtigt ord i hverdagen. Når det er tørt, kan man gå en god tur. Eller man kan cykle. Det kan man fint i dag. Et andet vigtigt ord er solrigt. Solrigt betyder meget sol. I dag er det solrigt i København. Det giver godt humør. Ja, i solskin føler mange sig bedre. I går var det ikke solrigt. I går var himlen grå. Man siger grå, når der er mange skyer og lidt lys. Netop. Så føles dagen ofte længere. I dag er det også lidt varmere end i går. Varm er det modsatte af kold. I går var det ret koldt. I morges var det behageligt, hverken for koldt eller for varmt. Behageligt er et godt ord om vejret. Med disse ord kan man allerede sige meget om vejret. Og netop sådan taler mange mennesker til hverdag om vejret. Nu har vi talt om, hvordan vejret er. Men folk siger også tit, hvad de synes om vejret. Ja, man siger ikke kun, hvordan vejret er, men også, hvordan man føler sig. Jeg kan for eksempel rigtig godt lide solrigt vejr. Når solen skinner, får jeg straks bedre humør. Det kender jeg. I solskin er jeg også mere motiveret. Jeg går gerne en tur eller møder venner. Når det regner, føler jeg mig nogle gange træt. Jeg har det lignende. Regn gør mig roligere, men også lidt langsom. Træt betyder, at man har lidt energi. Præcis. Så siger jeg tit, vejret gør mig træt. Jeg kan ikke så godt lide hede. Hede er, når det er meget varmt, ofte om sommeren. Ja.
Når det er for varmt, bliver jeg hellere indenfor. Det gør jeg også. Så siger jeg tit, det er for varmt for mig. Til gengæld kan jeg godt lide køligt vejr. Køligt betyder ikke varmt, men heller ikke koldt. Netop. I køligt vejr kan jeg arbejde godt. Nu taler vi om årstiderne. Det er et emne, som mange gerne taler om. Ja, der er 4 årstider. Forår, sommer, efterår og vinter. Og alle har deres egne favoritter. Min yndlingsårstid er helt klart foråret. Efter vinteren føles alt lettere. Det bliver langsomt varmere, dagene bliver lysere, og jeg får mere energi. Om foråret er jeg meget ude. Jeg går ture, møder venner og sidder gerne udenfor på café. Vejret giver godt humør. Det kan jeg godt forstå. For mig er efteråret den smukkeste årstid. Jeg kan lide den friske luft og den rolige stemning. Det er ikke længere varmt, men heller ikke rigtig koldt. Om efteråret går jeg tit lange ture, nogle gange gennem parker eller skove. Farverne er smukke, og jeg kan tænke godt. Jeg kan også lide sommer, men kun til et vist punkt. Når det bliver for varmt, bliver det hårdt. Ja, hede kan gøre en træt. Om sommeren prøver jeg at lave noget tidligt om morgenen eller om aftenen. Midt på dagen bliver jeg ofte inde. Og så kommer vinteren. Jeg må indrømme, jeg kan ikke så godt lide vinter. Jeg har det på samme måde. Det er koldt, dagene er korte, og det bliver tidligt mørkt. Præcis. Mørkt betyder, at der er lidt lys. Det kan nogle gange presse humøret. Derfor laver vi tit noget særligt om vinteren. Vi flyver som regel på ferie. Til et varmt land. Ja, netop. Sol, varme og lys. Det hjælper meget mod vinteren. Når vi taler om vejret, tænker vi ofte på Danmark. Ja, det passer. Der er lande, hvor det næsten altid er koldt. For eksempel i meget nordlige lande. Om vinteren er det ekstremt koldt der, ofte med sne og is. Ekstremt koldt betyder, at det er meget koldere end her. Nogle gange minus 20 grader eller endnu koldere. Præcis. Jeg var engang i et land, hvor det næsten hele vinteren var mørkt. Solen kom næsten ikke frem. Det kan være meget anstrengende. Lidt lys gør mange mennesker trætte. Ja, det mærkede jeg. Man bliver meget inde og går sjældent ud. I andre lande er det lige modsat. Der er det ekstremt varmt. For eksempel i ørkenområder. Om sommeren kan det blive over 4 grader der. Ekstremt varmt betyder, at man næsten ikke kan gå udenfor. Mange bliver så inde om dagen. Netop. Der lever man tit anderledes. Man går ud tidligt om morgenen eller om aftenen. Jeg har venner i et meget varmt land. De siger ofte, om dagen er det for varmt til alt. Det viser godt, hvordan vejret påvirker hverdagen. Ja, vejret bestemmer, hvordan folk lever, arbejder og planlægger deres tid. I meget kolde lande er varm påklædning vigtig. I meget varme lande har man brug for skygge og masser af vand. Disse ord hører man tit, når man taler om ekstremt vejr. Og de hjælper med at forstå andre lande bedre. Præcis. Når man taler om vejret, taler man også om kultur. Og om menneskers hverdag. Det gør samtaler spændende. Og meget lærerigt. Nu har vi talt meget om vejret, men i hverdagen starter alt ofte med et enkelt spørgsmål. Præcis. Man spørger bare om vejret, så er samtalen i gang. Det sker tit udenfor. For eksempel i parken. Ja, i parken har jeg startet mange samtaler. Det gør jeg også. Jeg husker en gåtur om eftermiddagen. Jeg satte mig på en bænk, og en anden sad ved siden af mig. Og hvordan startede du? Meget enkelt. Jeg sagde, skønt vejr i dag, ikke? Det er en perfekt start. Personen smilede og sagde, ja, endelig sol. Sådan går det ofte. Man er enig eller siger sin mening.
Bagefter sagde jeg, i går var det meget koldere. Og så sammenligner man. Ja. Samtalen fortsatte helt af sig selv. Jeg gør det samme. Jeg siger tit, i dag er det rigtig behageligt. Behageligt er et ord, mange bruger. Ja, fordi det er positivt. Ikke for koldt, ikke for varmt. Man kan også spørge, kommer du tit her? Eller man bliver ved vejret. For eksempel, forhåbentlig bliver vejret sådan. Sådanne sætninger hører man meget tit. Og de føles naturlige. Vi har nu talt om, hvordan man taler afslappet om vejret, om sol, regn og fine dage i parken. Men nogle gange er vejret ikke kun small talk. Præcis. Nogle gange bliver vejret ekstremt. Og så taler man ikke længere kun om godt eller dårligt vejr. Så taler man om naturkatastrofer. Naturkatastrofer er hændelser, hvor naturen er meget stærk. For eksempel kraftig regn, stærk hede eller voldsomme storme. Eller oversvømmelse, når der kommer meget vand. I sådanne øjeblikke ændrer hverdagen sig. Veje er spærret. Folk bliver hjemme. Og pludselig taler alle om vejret. Men på en helt anden måde. Jeg husker en sommer med ekstrem hede. Ja, det gør jeg også. Det var meget varmt i flere dage. Heden var hård. Mange mennesker var trætte. Nogen kunne sove dårligt om natten. Så taler man ikke længere afslappet. Man siger for eksempel, vejret er farligt. Eller det er ikke normalt. Kraftig regn kan også være farlig. Ja. Når det regner for meget, kommer der oversvømmelser. Oversvømmelse betyder, at vandet dækker alt, Sådanne ord hører man tit i nyhederne. og også i hverdagen. Folk siger så, har I set oversvømmelsen? Eller hos os var stormen meget stærk. Mikkel, du sagde før, at vejr og natur nogle gange kan være ekstreme. Har du selv oplevet sådan noget? Ja, det har jeg. Jeg har engang oplevet et jordskælv, og det glemmer jeg aldrig. Det var tidligt om morgenen. Jeg lå stadig i sengen og ville netop stå op. Pludselig mærkede jeg, at alt bevægede sig. Først helt let, så kraftigere. Sengen rystede, gulvet føltes mærkeligt, og jeg hørte lyde fra lejligheden. I det øjeblik var jeg meget forvirret. Jeg vidste ikke straks, hvad der skete. I nogle sekunder stod jeg bare og tænkte, hvad sker der nu? Opdagede du med det samme, at det var et jordskælv? Nej, først efter et par sekunder. Så forstod jeg. Det er ikke vind og ikke en lastbil udenfor. Hele huset bevæger sig. Jeg stod hurtigt op og gik ud. På gaden var der allerede mange mennesker. Alle så på hinanden. Ingen sagde ret meget. Man kunne mærke, at alle havde oplevet det samme. Nogle var bange, andre helt rolige. Jeg selv var spændt, men også meget opmærksom. Hvor længe varede det? Egentlig kun kort, måske 10 sekunder. Men i det øjeblik føltes det meget længere. Bagefter blev det pludselig helt stille. Ingen rysten mere, ingen lyd. Jeg trak vejret dybt og mærkede, at intet slemt var sket. Hvordan følte du dig bagefter? Lettet. Og også lidt eftertænksom. Man forstår i sådanne øjeblikke, hvor lille man egentlig er. Det kan jeg godt forestille mig. Din historie viser, hvor stærk naturen kan være. Det minder mig om en oplevelse, jeg aldrig glemmer. Virkelig? Hvor var det? Jeg var engang helt mod nord, tæt på Arktis. Det oplevede jeg ekstrem kulde, meget stærkere end før. Det var vinter, og temperaturen var meget lav. Efter få minutter udenfor gjorde det mit ansigt og mine hænder ondt. Luften var så kold, at hvert åndedrag brændte. Det lyder meget intenst. Ja, det var det også. Jeg havde flere lag tøj på, men jeg frøs hele tiden. Alt var stille, og sneen slugte hver lyd. I den tid mødte jeg også inuitter, folk der bor der. For dem var vejret normalt. De var rolige
og meget afslappede. Hvordan håndterede de kulden? Helt naturligt. De vidste præcis, hvordan man bevæger sig, hvordan man klæder sig, og hvornår man skal være ude. Jeg så, hvor meget erfaring de har med naturen. Vi sad og talte sammen. De fortalte, at kulde er en del af hverdagen der. For mig var det ekstremt, for dem var det normalt. Det er en stor forskel. Ja, denne oplevelse viste mig, hvor forskelligt mennesker oplever vejr, og hvor meget det afhænger af sted og liv. Når jeg i dag siger, der var det meget koldt, betyder det meget mere for mig. Det kan man mærke. Før vi går videre, vil vi gerne vide noget om jer, Skriv gerne i kommentarerne, hvor I kommer fra. og fortæl os jer, hvordan vejret normalt er hos jer. Er det ofte koldt eller mere varmt? Regner det meget, eller skinner solen tit? I kan skrive helt enkle sætninger. For eksempel, jeg kommer fra Spanien. Hos os er det ofte varmt. Eller, jeg kommer fra Polen. Om vinteren er det meget koldt. En eller to sætninger er helt nok, Vi er virkelig nysgerrige på, hvordan vejret er hos jer. og måske opdager I også ligheder med andre. Vi glæder os meget til jeres kommentarer. Når vi taler om vejret, handler det tit ikke kun om sol eller regn. Det er rigtigt. Det handler også om, hvordan vi har det. Ja, vejret påvirker vores humør mere, end vi tror. Især dårligt vejr mærker man hurtigt i hverdagen. Ja. Hvis det længe er gråt, regner eller solen mangler, bliver mange mennesker roligere. Eller mere trætte. Præcis. Mange siger så, jeg er ikke i så godt humør i dag. Ikke i godt humør betyder, at man er i dårligt humør. Om vinteren hører man det endnu oftere. Ja, der er endda et ord for det. Vinterdepression. Det betyder, at nogle mennesker om vinteren bliver mere triste eller uden energi. Uden energi vil sige, at man har lidt energi. Mange mærker det ikke engang bevidst, Men man ser det i hverdagen. for eksempel i samtaler. Når vejret er dårligt, taler folk mere om det. Ja. Regn er så ofte det første emne. Man siger da, igen regn. Eller, det her vejr gør mig helt færdig. Vi har lige talt om, hvor meget vejret påvirker vores humør. Og netop derfor påvirker det også vores adfærd. Ja, i hverdagen bruger mange mennesker vejret som en lille undskyldning. Det lyder negativt, men det er helt normalt. Meget ofte hører man sætninger som, i det her vejr, For eksempel, i det her vejr bliver jeg hellere hjemme. eller, i det her vejr har jeg ikke lyst til at gå ud. Disse sætninger hører man meget tit, især ved regn eller kulde. En anden typisk sætning er, på grund af vejret, For eksempel, på grund af vejret kommer jeg lidt senere. eller, på grund af vejret har jeg flyttet aftalen. Vejret er så grunden. Præcis. Og det accepteres næsten altid. Ja, ingen undrer sig over det. I dårligt vejr er mange mennesker langsommere. Man går langsommere, Man arbejder langsommere. og man planlægger mindre. Jeg mærker det hos mig selv. Det gør jeg også. Når det regner, så siger jeg ofte til mig selv, i dag tager jeg det lidt roligere. Eller, i dag er en dag til at være indenfor. At blive indenfor er meget typisk i dårligt vejr. Man bliver hjemme, ser en film eller læser. Og hvis man aflyser noget, så siger man ofte, helst ikke i dag i det her vejr. Det lyder venligt og forståeligt. Ja, vejret tager presset af. Man behøver ikke forklare sig længe. Præcis, alle kender følelsen. Og i godt vejr er det lige omvendt. Så hører man sætninger som, i det her vejr må man ud. Eller, på grund af det gode vejr går jeg en tur. Vejret sætter altså tit tonen. At sætte tonen betyder, at noget bestemmer, hvordan dagen går. Og det sker helt automatisk.
Når vejret er meget kraftigt, hører man ofte bestemte sætninger i nyhederne. I radioen eller på tv kommer disse sætninger igen og igen. Ja, disse sætninger er som regel korte og klare. Derfor er de gode at øve. En typisk sætning er for eksempel, der var kraftig regn. Det betyder, at det har regnet meget. Eller man hører, mange veje er spærret. Spærret betyder, at man ikke kan køre eller gå der. Ved ekstremt vejr hører man også tit, situationen er vanskelig. Det betyder, at situationen er et problem. Sådanne sætninger lyder måske alvorlige, men de er meget praktiske. Man hører dem i hverdagen og i samtaler. En god øvelse er at lytte til vejrudsigten. Der hører man mange vigtige ord. For eksempel regn, storm eller hede. Også tidsord som i dag eller i morgen kommer tit. Man behøver ikke forstå alt. Det er nok at genkende enkelte ord. Præcis. Man kan huske en sætning og sige den igen senere. Eller man skriver sætningen kort ned. Det hjælper med at lære. Så vender man sig langsomt til sproget. Og man lærer, hvordan man taler om vejret. Tidligere var det en fast del af min rutine at se nyheder hver aften efter arbejde. Virkelig? Så du hele udsendelsen, eller kun en del? Ofte kun de vigtigste nyheder. Bagefter så jeg altid vejrudsigten. Det er interessant. Hvorfor lige vejrudsigten? Vejrudsigten var lettere for mig at forstå. Mange ord gentog sig, og jeg kunne følge taleren godt. Det betyder, at din lytteforståelse blev bedre? Ja, præcis. Jeg hørte hver dag lignende sætninger. For eksempel, i morgen bliver det solrigt. Eller, der kommer regn i nord. Hørte du aktivt med, eller lyttede du bare? Begge dele. I starten lyttede jeg kun, senere sagde jeg enkelte ord med. Og hjalp det dig i hverdagen? Meget. Jeg mærkede, at jeg forstod samtaler om vejret bedre. Smalltalk blev også lettere. Det lyder som en god læringsrutine. Ja, det var ikke stress. Det var bare en del af min dag. Og sådan bør læring være. Netop. Regelmæssig, men afslappet. Et andet råd er at bruge vejret bevidst. Tænk hver morgen kort over vejret. Sig så en enkel sætning. Det gør jeg tit. Jeg siger højt, i dag er det koldt og overskyet. Selv alene hjælper det meget. At tale højt er vigtigt, fordi du vender dig til sætningerne. Hoved og mund arbejder sammen. Så føles dansk naturligt. Et andet godt tip er der at lave små noter. En sætning er nok. For eksempel i mobilen eller på en seddel. Præcis. Jeg skrev før ofte simple vejrsætninger ned. For eksempel, i morgen bliver det varmt, eller i dag regner det kraftigt. Så forbinder man tænkning og skrivning. Man ser hurtigt, at mange ord gentager sig. Det giver tryghed. Et ekstra råd er at tale med andre om vejret. Selv korte samtaler hjælper. Du behøver ikke at tale længe. Ja, en sætning på kontoret eller i trappeopgangen er nok. For eksempel, ret koldt i dag. Mange svarer automatisk. Så opstår en lille samtale uden pres. Du øver dansk helt naturligt. Det føles godt. Det vigtige er at øve regelmæssigt. Heller en lille sætning hver dag end sjældent lange øvelser. Så bliver du ved. Præcis. Små skridt giver mest. Og vejret er perfekt, fordi det er der hver dag. Og fordi alle taler om det, så bliver dansk en del af hverdagen. Dermed er vi snart ved slutningen af denne episode. I dag har I lært, hvordan man taler om vejret på dansk. Vi håber, I har set, at vejret er et let og dejligt emne. Husk, I behøver ikke være perfekte. En enkelt sætning er ofte nok. Brug vejret i hverdagen. Lyt til vejrudsigten, tal højt eller snak med andre om det.
Kunne I lide denne episode, så lyt også til vores andre podcasts. Der finder I mange emner til hverdagen. Skriv gerne med, hvad I synes om podcasten, og fortæl os hvilke emner I ønsker. Tak fordi I lyttede med i dag. Vi bliver glade, hvis I er med næste gang. Vi ses næste gang. Hej hej og pas godt på jer.